var det race day. Vi skal køre ned i Røde Kro i dag. Men først så skal vi lige ned og servicere Team Givelbønderdrengene. Konen, hun er jo, som nogen måske, jeg kan ikke huske, jeg har sagt det, hun er madmor for holdet. Så hun står lige nu og ved at forberede morgenmad, og jeg er på vej ned for at give en lille hånd med og selv få noget morgenmad. Og så kan vi til Røde Kro senere. Der er lige en 3 timer til race start cirka. Så solen skinner lige nu. Det er 2 grader. Der skulle gerne være omkring 6-7-8 grader, når vi starter. Så det bliver en god dag. Måske. Morgenmad er på vej til Røde Kro. Jeg har fået suf på. Den selv. Og der er ikke så meget at sige. Vi kører lige lidt før i forhold til holdet. Ikke at jeg kører på holdet stadigvæk. Men vi skal lige ned og køre lidt recon, som selv hun kan se, hvorhen hun skal tage lidt billeder af os i dag. Og så er det bare få klædt om, og så komme ud og cykle. B-rytterne, B-rytterne her ved oplægspakning, B-rytterne her ved oplægspakning, kommer tæt her ved målet i dette øjeblik, der kommer vinderen, særlig vinder af B-pladsen her, Jeppe Kolbøl fra Lille Fysiklub, nummer 2 Alexander Høgge. Så er vi kommet i mål, og vi har vinderne af B-klassen, altså nu ligger. Hvordan har du det? Jo, var det fint. Det var et underligt cykelløb derude. Til at starte med stod vinden lidt dårligt derude, og så... Jamen, så stille og roligt drejte den, men på 4 omgange slipper vi væk 5 mand og får faktisk et hul på... Jeg tror, vi faktisk vinder med 7, vi kom 2 op bagfra, og så får vi et hul på næsten 30 sekunder, og det er egentlig afgjort, så bliver vi bremset på grund af, der har været styrt i... Var det i klassen, tror jeg, du styrte i. Så bliver det hele samlet igen, og så da vi bliver sat i gang, så vælger resten af B-feltet egentlig bare at køre med os. Så det hul, det blev ligesom neutraliseret. Så det vi kører på sidste omgang, der får vi knækket det sidevind igen. Jeg får talt nogle gode sidevindføringer, og
overlever bakken derude. Simpelthen det gik okay hen over den. Jeg var egentlig bange for, at blive angrebet med folk, de var trætte. Altså i finalen, der bliver angrebet på en stor udvej i en mål, og så kunne jeg stå der og køre kontra for en, jeg tror en tysker, for ham med. Han angreb mig så i finalen, men har ikke punch til at komme væk, og så fanger jeg ham med 250 meter igen, og så, ja, ja, så kører jeg bare videre på svungen, der vinder. Mega fedt. Du var nervøs, inden du skulle starte i dag, i forhold til de andre konkurrenters, styrke. Hvad tænker du nu? Det er fint. Altså, det er så svært. Det er simpelthen så svært derude. Og bedømme, hvor stærke folk der er, hvor trætte folk der er. Det var først, vi kunne ud på sidste halvandet omgang, jeg faktisk kunne mærke, okay, der er simpelthen hul igennem. Og der blev ikke angrebet så hårdt på bakkerne. Og jeg havde sgu egentlig okay nemt ved at svare igen på dem. Det var lige de første to omgange, hvor det blev kørt rigtig stærkt henover det. Der slap jeg folk og kørte dem ind igen på det flade. Ja, så... Var det en fordel, at cykelløbet lige fik en lille pause? Nej, ikke for mig. Fordi at jeg havde brug for et hårdt cykelløb. Og vi havde knækket det. Vi var væk 5 mand. Så, men altså... Vi var væk 5 mand. Hvor lang tid havde I der? 30 sekunder. Mm. Med lige en bakken, og så var det kun en sidste omgang tilbage. Men altså igen, det gik fint nok, og det er også vigtigt, at folk ikke ligger og har slået sig, og vi kommer blæste forbi, så det er kun for sjov, vi kører stadigvæk. Nu bliver det ikke sjovt, det er på løbet, nu sidder alle folk og kigger på mig. Så nu er det præmie på det. Tøj på. Og så skal jeg have blomster. Så Jeppe Tolbe vinder netop her i dag, 39-årige Gide Rydder, der vinder løbet. Så det der siger vi fra jer, kære publikum. Så er vi på vej hjem fra Røde Kro, og har lige fået spist lidt mad og lidt lom og sådan noget. Og har været lidt præmieoverrækkelse, som I så på videoen. Jeg vil ikke rigtig sige så meget, end hvad vi skal huske, Michelle. Like og subscribe og alt det der. Godt. Tak fordi I kiggede med. Ses.